Jeg kommer. Anti-knockback-drengen kommer nu. Ej, okay. Prøv at kigge, guys. Han går ikke tilbage, når det er. Han går ikke tilbage, når det er, man slår ham tilbage med sådan noget anti-knockback og sådan noget. Det er fede hackerdyr. Jeg får lige What for the kid hero? Ja, Astorino. Markus. Tager det ikke. The base. Prøv at kigge, når man slår ham bagfra. Prøv at se en gang. Prøv at se, hvor fucking meget anti-knockback der er til på. Altså, Kasper 1404. Jamen, jeg ved det godt. Han var hans. Anti-knockback for the win, mand. Er du sindssyg? Det er godt, jeg har rigget det her. Jeg har rigget hele den her episode, hvor han bare sidder og totalt anti-knockback. Oh my god, en hack. Ja, der er altså lige et bevis på en hacker, ikke? Ja, jeg sidder og optager. What? What the fuck? Vi var i kamp med ham, og så gik han ud, og så døde han ikke.